Vi vil nu bede dig deltage i et eksperiment. Læn dig roligt tilbage i stolen og se koncentreret på den hvide prik. Du har 3 sekunder fra nu. Luk nu øjnene i 3 sekunder. Åbn øjnene og se på prikken igen. Er der sket noget? Nej, vel? Der sker nemlig aldrig en skid. Derfor har Skala åben 20,5 timer i døgnet 364 dage om året.